Hej og velkommen til Bagsvær Lakrids, som ligger i Brøndby. Kom og se vores fabrik. Jeg tror bare lige, de skal sådan lægges lidt om, så at de ikke ligger på det, de plejer, fordi så tror jeg aldrig, de bliver tørre. Ja. Så bare lige, hvis man vender dem en halv. Ja. Okay, så pak den her i bagpapir bare. Alt det, der ligger her. Ja. Han ligger faktisk også på hverdag. Jeg troede, når han var sådan i arbejde. Ja, jo, det er faktisk han. Rasmus, vil du beslutte også at tage kasketten med? Nej, vi vil gerne have sådan en lidt gangster med. Jamen, vi skal ikke pakke dem, der er blevet, fordi de er nødt til at mærke over, hvor det er. Jeg håber, I synes, det har været rigtig fedt lige at se vores lille fabrik her i Brøndby.